I denne her video vil jeg vise dig, hvor du kan se din gæld, som du har til inddrivelse ved Gældsstyrelsen. Det er super nemt at finde ud af. Så herfra skal du bare gå op til din favorit internetbrowser, og så skal du gå op til gælst.dk. Jeg vil også putte link til det ned i beskrivelsen. Fra her skal du gå op til login page eller log på, og herfra skal du simpelthen bare logge på en gældsoverblik. Fra her vil du komme ind på MitID, og herfra skal du bare fortsætte til login, og så herfra logge ind med dit MitID, som du normalt vil bruge, når du logger ind på enten borger.dk eller andre offentlige instanser. Når du kommer ind på din bruger ved gældsoverblikket eller mit gældsoverblik på gælds.dk, så vil du kunne se mit gældsoverblik. Og herfra vil du kunne se alle dine fordringer og andet gæld, som du har til det offentlige. Det vil også være muligt at gå hen og finde den specifikke fordring, og så betale via en MobilePay eller dit kort til at betale og afdrage på dit gæld.